Hej og velkommen til. I den her video, så skal vi kigge på grupper. Grupper, det er egentlig bare en hel masse samlet variabler eller datatyper. For eksempel, hvis vi lige laver en string array ved at lave de her square brackets efter string, så kan vi kalde den words, og det er lige med en ny string. Og så skal vi give den en størrelse. Vi kan give den 10, vi kan give den hvad end. Så kan vi sige words 0. Fordi at words index, det starter altid med 0, og så op, indtil at vi når op til 8. Så det vil sige, at der kommer en størrelse på 9. Okay, så lad os give words 0. Den giver vi en værdi, der er AD. Okay, så words 1, den giver vi en værdi, der er BD. Så kan man sige words 2. Så vil vi godt have fat i den her, som holder på AD, og den her, som holder på BD, og plus dem sammen. Måden man gør det på, det er ved at skrive words, og så 0 plus words, og så 1. Og det vil give words 2, og det står vi så indtil words 2. Og så nu kan vi console.writeLine words 2. Okay, så det vil give AD BD, som det gør her. Okay, så nu, når vi ved, hvad en array det er, så lige hurtigt kigge på en smart måde, man kan lave en hel masse bogstaver på. Hvis vi nu skriver en char array letters. Okay, så vi laver lige hurtigt en string ovenover til at putte ind i den her char array. Så string word, og det er lige med word. For eksempel, så kan vi skrive word.toCharArray. Og så kan vi så skrive for eksempel let console.writeLine letters, og så vil vi få word ud her. Okay, man kan også skrive console.writeLine letters 0 og alt det, indtil at den er væk. Så det starter med W, fordi at det første bogstav her, det er W. Okay, så kan man også lave en liste. En liste, det er egentlig bare en gruppe af datatyper eller variabler, som ikke har en fast størrelse. Det vil sige, at man kan fjerne fra en liste, man kan putte ting på en liste, og man kan indsætte ind i en liste. Så måden man laver en liste på, det vil at skrive list, og så de her 2 tegn, og så hvilket variabel eller datatype, som man vil have ind. For eksempel en int. Og det kan vi skrive numbers. Og det er lige med en ny liste med integers. Og så kan man så console.writeLine numbers, og så får vi en system.collection.generic.list1. Okay, så kan vi også console.writeLine numbers.count, og det giver os egentlig bare størrelsen af den. 0 for eksempel her, fordi at der ikke er nogen ting herinde. Måden man kan putte ting på listen, det er ved at curly braces, og så bare skrive 1, 2, 3, 4, eller hvad end du vil skrive. Og så kan du så console.writeLine numbers, så de her square brackets, og så 1 for eksempel. Så kan man skrive numbers 1 for at få 2 ud. Så nu så får vi 4 og 2 ud. Okay, måden man putter på en liste bare sådan, uden at gøre det herop, det er ved, at man for eksempel skriver numbers.add, og så hvad end du vil have puttet ind i. Du kan også lave en int og kalde den a, og den er lige med 1, og så numbers.add a.
Du kan også fjerne et element ved at skrive numbers.remove af. Så kan du også skrive en indsæt ved at skrive for eksempel numbers.inset. Hvor vil du indsætte den hen? Den skal være et sted imellem den her størrelse. Størrelsen på listen lige nu, det er 1, 2, 3, 4, 5. Så det er så 4, så det er 0 til 4, du kan vælge. Okay, så indekset til at starte med, det kan du for eksempel skrive 4. Og så, hvad er det for en værdi, du vil putte herind? For eksempel 1 eller et eller andet tal. Okay, så kan du slutte med et semikolon. Og det var alt for grupper, og hvordan man kunne bruge dem inde i C#.